Open it! Open up! Hvis man bevæger sig ud i hjørnerne af den seneste spildiskurs, så har man uden tvivl hørt om Sifu. Det er blot det næste spil i rækken, som bliver sammenlignet med spil som Dark Souls, grundet sin brutale sværhedsgrad. Men når man omsider får fingrene i spillet, og tilsidesætter den debat for en stund, hvad har Sifu så at byde på? Vi har adresseret elefanten i rummet fra starten, og selvom jeg ikke helt kan komme udenom, at det store sværhedsgrads emne vil vende tilbage senere, så er det vigtigt for mig at pointere, at Sifu er meget mere end blot Dark Souls med Kung Fu. Det er nemlig også et spil, som jeg har set utrolig meget frem til, og nu har jeg tilbragt masser af timer i selskab med Sifu, og jeg er nu klar til at præsentere det for jer. Apropos konceptet bag tid, så er det faktisk lige netop det emne, som vi starter ud med. Come on, Chen, kick his ass! What the hell's going on here? Is this part of the fight or something? Come on, then! Er det muligt at mestre kunsten bag kung fu i én levetid? Dette er det centrale spørgsmål, som Sifu lægger for døren, og det er også her, at vi finder spilmekanikkerne, som tilføjer flere lag til hvad der ellers kunne være et traditionelt, lineært actionspil. De giver nemlig Sifu sin identitet. Målet i Sifu er hævn, og det skal foregå på tværs af 5 baner, med hver deres bossfight i slutningen. Ved hjælp af en magisk medaljon kan man rejse sig op efter et dødeligt slagsmål, hvor den eneste pris, man betaler, er en eksponentiel stigning i sin alder. Hævntogtet kan derfor fortsætte lige indtil, at man ryger over alderen på 75 år, hvor et nederlag bliver fatalt. Herefter bliver man smidt tilbage til starten af banen, som man er nået til i sit run, og man bibeholder den laveste alder, som man har formået at holde sig på. Udover det er der yderligere færdigheder og generelle opgraderinger, som man kan tilkøbe sig, hvor nogle kan blive tilføjet permanent, mens andre kun kan købes ved shrines, som man finder, når man navigerer rundt i banerne. Dette lyder alt sammen meget forvirrende, og det er det skam også. Disse mekanikker er jo ikke fremmed for os, som spiller roguelite-spil, men selv når man forstår spillets metalag, kan implementering og sammenspillet mellem de mange features stadig fejle og skabe unødvendig forvirring. Forhåbentlig kan disse uoverensstemmelser og generelt bugs blive udredet i fremtidige patches. Disse roguelite-elementer fungerer heldigvis størstedelen af tiden, og nu kan vi skubbe de intense og krævende kampe i forgrunden. Den førnævnte sværhedsgrad kan hurtigt få en til at tabe pusten, før man overhovedet er kommet ordentligt i gang med Sifu. Men hvis man blot giver det et par timer, så vil det begynde at føles som en naturlig lektion i kunstarten, som vi kender som koncentration. De mange isolerede instanser med kamp vil efter kort tid sidde fast på nethinden, og det hjælpes på vej af både den udfordring, som fjenderne og bosserne repræsenterer, men også selve naturen bag roguelite-elementerne, der lægger op til utallige forsøg og endda nogle genbesøg i de tidligere baner, så man kan gå imod den næste boss som en 27-årig frem for en 66-årig. Mens man forbedrer sine forsøg, så kan man ikke undgå at lægge mærke til de mange stilfulde animationer. Animationsarbejdet fortjener skyhøj ros, da det er med til at levere et imponerende landskab, hvor kung fu bliver udført med kirurgisk præcision. Man er solgt lige så snart det første takedown har fundet sted. Og jeg kan stadig ikke få nok af de tilfredsstillende kampe i Sifu, hvor undvigelser, cirkelspark og fokusteknikker går op i en højere enhed. Efter mange overvældende kampscenarier vil man desværre få øjnene op for de forvirrende tilfælde, hvor fjender kommer springende uden for kameravinklen og leverer et dødeligt spark lige i hovedet. Når man kombinerer den her modarbejdende kameravinkel med en AI, der virker til at bryde sit eget regelsæt nogle gange, så vil man også føle, at Sifu kan være unfair over for spilleren.
Du var utrolig tæt på topkarakter, Sifu. Du må hellere gå hjem og træne noget mere. Hey, bare rolig. Selvom Sifu ikke får 5 stjerner herfra, så har det stadig budt mig på en uforglemmelig oplevelse, som jeg glæder mig til at vende tilbage til igen og igen, så jeg rigtig kan mestre alle mulige scenarier til perfektion. Jeg må sige, at udvikleren Slowclap viser en imponerende fremgang med kvaliteten af deres spil. Så lige for at runde af, ja, man skal sluge nogle kameler, men det som Sifu leverer, når det er på sit højeste niveau, det kan man simpelthen ikke finde andre steder.